Et af de rigtig spændende træk ved huset her er denne her særlige lollandske tækkede gavl, som munder ud i det, man kalder en skyne. Et lille ly, hvor man har kunnet stille brændet op, så det ikke fik regnvand på sig. Den slags gavle, tækkede gavle, var meget almindelige på Lolland, helt op til omkring 2. verdenskrig, men er stort set alle sammen i dag forsvundet, og det er selvfølgelig, fordi de er dyre at holde ved lige og dyre at reparere. Et andet særligt træk ved huset er rykningen, den syede rykning, en såkaldt holstensk rykning, som ja, sjovt nok stammer fra Holsten, men også har været meget almindelig på Lolland. I stedet for en egentlig mønning, som man er vant til, hvor der ligger halm eller lyng eller noget, som så holdes fast af nogle kravtræer, altså nogle store egekævler, så har man simpelthen syet rykningen med stråene faktisk lagt den anden vej oppe i toppen. Og det var en meget almindelig måde også på Lolland. Men også det er ved at forsvinde lige så stille. Det er en tradition, der er ved at dø ud, må man sige. Den har igen den ulempe, at den er relativt vedligeholdelsestung, hvor en almindelig mønning, ja, den skal man skifte hvert 5. år eller så, men så behøver man ikke tage sig så meget af taget nedenunder. Her, når man skal reparere sådan en syd rykning, så går det ud over en større del af selve taget, det vil sige, det er en større operation at holde den ved lige. Ikke desto mindre er de jo altså lavet her og lavet fint her, og det har vi selvfølgelig bevaret, og vi respekterer som igen en ganske særlig egnsbyggeskik.